velkommen til. Fornemasse er endelig kommet, og det er den største Halloween-opdatering, vi nogensinde har fået. Der kommer nye steder på kortet, helt nye items. Vi fik så den her motorsav ser rimelig vild ud. Ikke nok med det, at der kommer sindssygt mange fede Halloween-skins. Og hvis du skal have nogle items, så husk at bruge min kode GONJAY. Det støtter mig, og jeg får en del af det, hvis du køber noget. Du har mulighed for at møde Judix og jeg i efterårsferien hos Geek. Den 18. oktober holder vi nemlig et meet and greet hos Geek fra kl. 12 til 15. Adressen er Geek med den to Kolding. Kom forbi og hils på en autograf og få taget et billede. Glæder os sindssygt meget til at hilse på alle sammen, der kommer. Og lad os selv bare komme i gang med videoen. Og som I kan se, så er bussen også blevet Halloween-agtig. Vi skal faktisk bare hoppe med det samme, fordi vi skal altså ned til Brawlers plads hernede. Og hvis vi åbner mappet, så kan vi se, at der er lavet om flere forskellige steder. Der er kommet rødt vand herover, og så er det Freaky Fiddles herover i stedet for Risky Wheels. Og så er der også kommet sindssygt meget sådan en dekoration rundt omkring. Det ser så fedt ud. Altså sindssygt godt lavet. Lad os prøve at lande herover og se, om vi kan få nogle af de nye ting, der er kommet. Lægger en burst, den er i hvert fald ikke ny med den. Så er der et våben. Og vi får i testen her, Minis, du har SMG. Ja, okay. Så lige får poppet sådan to. Og så kan vi også lige den der gate med. Og den er der altså en ny boss, der går rundt. Og han holder altså en pumpkin launcher, som vi kan se. Altså en rocket launcher, der skyder med rockets missiler. Så det er bare som græsker. Alt med Halloween. Og får vi her andre dualies. Og Bixel, der kan vi også lige få poppet. Og den her test her, var heller ikke noget nyt. Vi skal i hvert fald have fået bossen ud, men vi skal også lige farve nogle mats, fordi altså, jeg er ikke nødt til. Der er kommet så sindssygt meget nyt, jeg skal fortælle om i dag og vise jer, fordi altså helt vildt, vi har aldrig haft sådan en stor fordel med sådan ting, som vi har lige nu. Altså, rimelig cool. Så har vi en god chest her. Og der er jetpack. Luksus. Så tager vi den der med. Så har vi Big Shield. Altså, prøv at se, om vi kan finde de andre lande her, fordi vi altså ikke alene om at lande her. Så måske jeg bare tage dig ud. Altså, det er også en mulighed. Og pas på, at jeg bliver ramt af de der rockets der. Lad os prøve at få det ud. Og sådan der, super. Så lige bygger os inden. Og så tager vi din rocket launcher. Du er altså en, der kommer nu. Ja, så er der altså bare at flyve op og nakke dig. Gør vi nu. Hey, så bliver jeg grebet af den her. Jeg tror lige, vi lavede vores rocket launcher. Det var du ikke meget for. Nu kan vi høre, du løb igen. Du ramte hårdt. Meget hårdt. Kom så. Ja, det var første kill. Okay, sindssygt nok. Det var altså en meget god spil, det der. Så tager vi din dualis med. Og faktisk en til ting hernede, som jeg også var ny, der var kommet tilbage igen. Og det er altså, jeg tror, den hedder Woodstick Shotgun. Så hvis vi kigger, det gør den også. Det er altså den her. Og den skal man være meget præcis med, fordi når man skyder, så er altså, jeg kun et skud, den skyder. Så ja, lad os prøve at tage den med os. Se, hvad den kan. Og det er altså en af de nye bosses, der er kommet. Det er herovre. Der er også kommet to andre bosses. Jeg kan også se fodtrin nu. Så lige få på bigshieldet. Hvor går du rundt henne? Det kan jeg ikke lige se. Så snupper dem der igen. Alt sammen lad. Så vi kan finde dig. Du må være herinde. Der. Okay, jeg er klar med den der. Bare kom ud. Yep. Det kunne du altså ikke overleve. Det var et hundre kæld. Du har to spadsjes, det tager ikke med. Jeg tror faktisk bare, vi skal videre igen. Åh nej, der er en anden ting, jeg også skal vise jer. Der er altså noget sindssygt, der er kommet. Så hvis jeg lige går herover til, så går op til den her, som jeg kan se. Altså noget helt nyt, der er kommet. Det er Jigsaw Challenge. Så hvis jeg går herind, og så trykker jeg accepterer, så starter man en duel med en anden spiller. Og så har man altså 4 minutter til at dræbe den anden, fordi ellers så eksploderer vores hoved, som I kan se. Så kan vi få sådan en dynamit på hovedet. Så hvis vi åbner kortet nu, så skal lige en lille smule væk. Så kan vi se her, at ham vi skal eliminere, han går altså rundt herovre. Det har vi 4 minutter til, ellers så dør vi. Så det er altså sindssygt lavet. Lad os prøve at komme hen og fight ham. Og Moses-saven, der også er kommet, den skal vi også prøve fingrene i. Allerførst skal vi lige have ham med. Ellers så er vi kaputski. Så springer vores hoved. Og det går altså ikke. Er du stadig dernede? Yep, det er du. Okay, super. Men hvorfor bliver du bare siddende dernede? Så du må være... det er dig, der er derovre. Så går vi ud nu. Nej, det er ikke dig. Ja, det er en anden spiller. Og så... Ej, du er så slidt. Det er godt nok også. I får poppet en mini. Det var sådan der. Den var du ikke klar på. Men det var desværre, at vi skulle dræbe sådan en anden spiller et sted. Og hvor du så er henne, det ved jeg heller ikke, men jeg har altså 2 minutter til at finde dig. Så jeg ved ikke, om du gemmer dig et sted, eller om du har taget videre med den her, den ikke har opladseret på kortet nu. Du må næsten gemme dig et sted, men jeg ved virkelig ikke, hvor. Altså, tiden den tigger jo. Jeg ved ikke, hvorfor du har ikke har travlt med at finde mig, fordi... Altså, jeg tror, hvis ingen af os får en anden, så dør vi begge to. Så hvis jeg var dig, ville jeg... Du også begyndt at finde mig. Prøv at kigge alle steder med den. Slet ikke se nogen. Er du i bilen herovre, måske? Nej, den er også tom. Okay, det er et sindssygt godt spørgsmål, hvor du gemmer dig henne. Altså kun 1 minut tilbage nu. Det er virkelig godt der. Du er måske herovre under broen. Nej, der er du heller ikke. Eller hvad? Der er en, der løber derovre med den. Jeg tror så ikke, det er dig. Men vi kan da lige få kigget en gang. Nej, det er det ikke. Men du kan godt dræbe dig. Det var en dejligt nem kill. Og jeg kan se, når man sigter ind, hvor præcis man skal være med den. Vi skal tilbage igen. Jeg dør om 45 sekunder. Vi sigter vi når
at finde den anden. Så ja, det kan altså godt være, jeg kommer til at dø. Og den anden åbenbart vil gemme sig sådan. Så igen, det er meget risky at tage en challenge med den. Som regel plejer man altså at finde den anden person. Jeg har dog været meget uheldig. Men lad os se, hvad der sker om 5 sekunder. Og ellers så kommer vi bare ned i et nyt spil, fordi der er stadig sindssygt meget, jeg skal vise jer. Der sprang vores hoved af, fordi vi ikke kunne finde den person. Så er det altså noget af en tjælstand der og acceptere den. Lad os prøve at tjekke freakyfills ud hernede. Og så er noget andet, der kommer der, hvis vi åbner mappet. Så går jeg ind til quest herop. Så der kommer alle de her ting, man kan låse op for. Ja, gratis. Så der kommer sindssygt mange sådan rewards, man kan få. Der er en PX, der er en emote, der er alt muligt forskelligt. Det er det altså lavet om fra, var det Reckless, der lå her? Jo, det var det. Vi har altså en pistol nu. Så meget fedt med. Jeg er helt et sted på kortet. Der var Striker. Og lad os lige få den der Moses-sav der. En prøve. En herude. Eller inde i. Jeg lader den her. Wow. Det er altså også fint dem der. Kom kort. Kom så. Ej, du er så snit. Jeg skal ikke efter dem der. Fordi ja, de springer altså på en. Altså også nyt item. Dem skal man passe en lille smule på med. Så hvis andre spiller, de jeg kaster dem. Så er det sådan nogle, jeg tænkte at flyve efter en. Når de springer, så går de altså 75 skade. Så de er altså ret vilde. Ret vilde at blive ramt af. Det er pænt ondt. Ja, nu kommer toget også. Det er altså også flyttet om. Det er sådan et græskertog. Det ser så cool ud. Og så en, der sidder derovre. Der er en på det der tag, der lige foran. Altså rimelig meget kaos her. Så sidder der sådan derovre. Det gør det også. Min shieldbreaker, den virker på hans shieldbubble. Det var sindssygt timet. Og der er en fra siden. Jeg tror altså, vi skal løbe væk en tur, eller så er vi helt færdige. Hvad siger den derop? Yes, jeg fik dig. Super, så tager vi dine minis og lige få poppet dem. Så de får et medicate. Splashes, det er også helt fint. Kaster vi dem ind i muren. Så tager vi ikke med. Vores liv har det noget bedre nu. Prøv at tage stille og roligt derned til igen. Hen der. Du har ham på orden. Yes, jeg fik dig. Og jeg er fejlet til at starte med. Så tager vi dine ting. Men det tror jeg også, de vil tage med. Så er der altså en derovre et sted. Jeg har set dig. Så løber du ind og gemmer dig. Der er en, der flyver rundt der. Du ramte rimelig hårdt. Meget hårdt. Ej, du er så stille. Kom så. Ej, du har motorsav. Ej, det mener du ikke. 15 hvid. Der er en anden der også skyder med den. Du har fået en motorsav. Og nu er du sikkert bare taget helt væk igen. Og jo, så er der også de her fugleskramster her. Dem kan man hoppe ind i nu. Og simpelthen altså gemme sig ind i dem. Altså også mega sjovt lavet. Så bare lige hoppe ud igen. Og der kommer nogen. Og der har vi der boombil, jeg snakkede om. Hvis vi kaster dem, så følger de altså efter folk. Og man kan højst have to aktiveret på en gang. Hvis de får at komme lidt tættere på herover. Så vi kan kaste nogen derover. To stykker. Vi tror godt. Nice. Altså to, der flyver rundt derover. Der var Big Shield. Det er jo perfekt. Og en der. Og du er ved at blive ramt af den. Hvad så? Ramt hårdt. Det er Mikael nu. Ej, jeg skal lade. Det er så dårlig timing. Og nu prøver du alle dem der. Yep. Så må vi bare prøve at... Jeg har gået ind til dig. Så er du gået ud. Ramt hårdt. Jeg fik dig. Sindssygt. Hvad har du så? Du har Flowberry. Var der andre ting, jeg kan bruge? Det tror jeg ikke, der er andet end. Der var en krone, vi kunne tage med. Du skal altså stadig have fundet motorsaver. Så der skal man sætte en kost tilbage igen. Man kan flyve rundt på. Det her, der har vi altså dem, der fik kastet før. Altså på mit hold, så de springer ikke, når jeg er tæt på. De sprang der. Jeg ved ikke, om der var en, der skød dem, eller der var en, der kom tæt nok på. Der er sindssygt meget loot derovre. Så skal de få det. Så hvad har vi her? Der er en jetpack. Very nice. Og så har vi Udakusten der. Den kan vi også lige prøve til med. Så hvis jeg bruger den, så kan altså, jeg trykker på den. Så flyver man op i luften. Og så hvis jeg trykker igen, så flyver man ned. Og så jeg kan bruge den til at flyve rundt på kortet med. Så nu har vi altså Udakusten og jetpack. Der går bossen rundt deroppe. Så kan vi lige op og tage ham ud, sådan, så vi kan se de næste zoner. Altså en god der kunne. Og det er jo super hurtigt at tage ham ud. Så lige få poppet Big Shield. Så har vi kortet med. Så skal jeg altså bare herop til. Ind med det. Så lad os prøve at komme ud og få fundet den motorsav. Det bliver altså jeg er nødt til at finde nu. Så lige den der op igen. Så tager vi kosten. Så lad os prøve at flyve hen til bunkeren måske. Hvordan ikke vi kan finde den dernede. Vi kan også være allerede anden person dernede. Det er jo aldrig til at vide. Det er der. Altså lige derinde. Er vi klar? Flyver bare derind. Jeg har set dig. Du altså ikke dem der for mig. Hvad hedder det, men sådan er det. Du må ind i et nyt game. Hvad har vi så her? Alt det lækker bagen i hinanden. Det er så svært at se noget. Men ikke nu der. Jeg tror, der er en mosesav. Så hvis vi tager den der i guld. Det er nice nok. Så har vi altså mosesaven her. Okay, sindssygt nok. Den skal altså op og prøve, når vi lige har fået en mod af vores våben. Hvis vi går herover til, så sætter vi lige et drum mag på. Sådan der. Det er bare det, der skulle sælge. Er der så andet, vi skal med? Fordi jeg tror, at vi beholder jetpacken i stedet for kusten. Jeg synes, vi skal tage kusten med. Jeg tror, vi tager jetpacken med, fordi kusten er altså ikke lige så god. Der kommer sådan en spiller nu. Der er lige ovenover os. Jeg skynder så at komme op her.
Hvor skal du hen? Så storm kommer, makker. Jeg er klar her med motorsav, så hvis jeg trykker, så er det... Hvor man står sådan her. Hvordan skal jeg sidde her og gemme os, hvor du kommer op? Vi skal så også prøve at rotere med motorsaven. Det må også det herovre. Så... Hvor skal du hen? Vær med det der. Jeg har dig altså. Åh, du er så snit. Tak for spillet, men du må ind i et nyt game. Så hvis I prøver at tage motorsaven frem igen, så vil I... Jeg højreklikker. Okay, man skal holde højreklik ned, tror jeg. Der hvor man... Jeg sigter ind. Så bliver altså... Jeg kører rundt sådan der. What? Det er jo sindssygt fedt lavet. Okay, sejt nok. Så kan man... Jeg kommer rundt på den måde. Og Lunaren er på vej ned. Kan de prøve at tage... Jeg hen og se, om der er noget nyt på den. Vi er stadig på, at der kun er 13 andre tilbage. Vi har altså 6 kills. Så i hvert fald to med medaljer, der fejler herovre, hvor vi... Jeg bruger den, ser ud til. Prøv at køre efter den, tror jeg. Yep. I hvert fald en bil derover. Nu kommer øen der. Den til den her. Så skal vi bare optøge nu. Her igen, og det ligner sig selv heroppe. Der er ikke så meget, der er blevet ændret. Så kan vi lige få... Jeg har overtaget flaget. Lad os se engang. Der har vi... Gatekeeper. Der har vi. Så er der en kost. Den har vi ikke brug for. Der er bare ikke rigtig noget. Ja, der kommer en. Hej med dig. Du er gået helt forkert. Det er altså min ø. Jeg har lige taget den. Du er altså ikke velkommen herop, selvom det var et midterskin. Det er det, men sådan er det. Så er der en, der har alle tre medaljer helt herover. Lad os prøve at tage noget. Jeg fejl dig. Så du har både usynlighedsmedalje, du har scanningsmedalje, og så har du den der, hvor du får et liv på kælde. Lad os prøve at flyve hen og se, om vi kan fejl dig og få de medaljer. Du skulle være lige heroppe og storme den altså. Hvad spørger jeg nu? Jeg har set et sted. Du er lige hernede. Du ramte hårdt. Yep. Okay, det var sindssygt nemt. Jeg stikker bare lige sådan 3 medaljer på strip der. På en luksus nok. Den tager jeg. Hvor er den der guld? Og hvad har du der? Den er mythic, men jeg tror, at vi beholder gamekeeper. Så skal vi lige få... Jeg popper et big shield. Okay, jeg tror, du skulle tage en gigantisk fight, men det var bare lige et par skud. Så jeg ved på, at der kun er 7 andre tilbage nu. Og spørgsmålet bare lige, hvor de forskellige de er henne. Og næste zone, den er altså her, hvor jeg er lige nu. Så det er meget fedt at kunne se de næste zoner. Så ved vi ikke, skal jeg sindssygt langt væk. Kan vi finde nogen, vi kan tage ned og fight? Det ser meget stille ud. Altså, hvor fighter folk henne? Måske hen ved Freaky Fills derovre. Hvor vi starter med at lande efter skud. Det er jo perfekt, jeg kommer så. Nu er der kun 2 tilbage. Vi har scannet nu. Det er helt perfekt. Ramt hårdt. Hvad flyver du? Lad være med det. Hvor vil du hen, makker? Jeg kommer altså efter dig. Perfekt der. Jeg tror ikke, jeg ville gøre noget skade med den. Jeg gjorde åbenbart nok skade. Så er der kun én spiller tilbage nu. Så lige få hukket træet væk. Lad os se. Jeg kommer der ned til os. Vi har en kust. Vi har en striker. Vi har de der boots der. Og en krone, men det har vi. Så en person tilbage nu. Du kan altså... Jeg bare kommer frem. Jeg er scannet, men ikke nogen, der blev ramt af den. Desværre. Jeg skal bare tage tilbage igen til personen herovre. Du kan se dernede. Det var den sidste person. Det må så lige her. Så døde du bare et skud. Jeg skulle virkelig ikke meget til. Jeg var ellers klar med motorsav det hele, og bare skulle gå fuldstændig mokke. Men han har jo død til et skud. Så glem ikke at like videoen, og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.